Hej alle sammen. Det er ved at være lang tid siden. Jeg har haft lidt andet at se til, og ja, har været lidt træt af at redigere og sådan nogle ting. Så nu prøver jeg at lave en video igen, men jeg prøver at gøre det lidt på en anden måde, hvor jeg tager nogle klip fra mit Paradiso-liv og prøver at spille dem og kommentere lidt på dem, og så må I jo se, hvad I synes om det. Men nu prøver vi lige her. Der er et klip her fra Reality Awards, og jeg har haft lidt problemer med min optager, hvor den stopper med at optage, så nu jeg holder lidt øje med den i løbet af filmen her. Men lad os prøve at se det. Der er et klip her, hvor Anne P. og Nikolaj bliver interviewet af en fra Se og Hør her, hvor intervieweren er lidt for meget, men lad os lige prøve at høre. Efter, eller bare giv mig kameraet. Og det er jo første gang, I kommer på en rød løber, sådan rigtigt som kærester. Det er meget nyt. Der er også noget andet, der er nyt her. Anne, dine bryster er jo nye. Og prøv at se det udtryk, hun laver der, når han spørger. Eller siger, at der er vist også noget andet, der er nyt her. Dine bryster er jo også nye. Det er sådan meget tydeligt at se på Anne her, at det gider hun faktisk ikke at snakke om. Og hun tænker, ej, det sagde du bare ikke lige. Det var sådan tydeligt i det blik, at det gider hun bare ikke. Nu skal jeg lige se, om den stadig optager, for den har det med at gå ud. Det ligner stadig, den kører her, så det er godt. Men ja, jeg synes bare, det er typisk ham der, intervieweren for Se og Hør, at han har bare sådan en uempatisk måde at spørge om tingene på. Sådan lidt halvprovokerende, sådan lidt sjovt samtidig, sådan et eller andet, hvor han stikker til de ting, man ikke gider at snakke om. Og det var sådan tydeligt på hendes blik, sådan. Åh, det sagde du bare ikke lige det der. Men lad os lige prøve at se, hvad hun reagerer. Hvordan går det med dem? Det går skide godt. Altså, jeg har det også glad. Det er, altså, før var Anne med små pæne bryster, nu er Anne med store pæne bryster. Ja. Lad os lige prøve at se igen det der, når han spørger, hvad hun reagerer. Hvordan går det med dem? Det går skide godt. Altså, jeg har det også glad. Spotlight og sådan. Jeg synes, det er meget sjovt. Men det er ikke fordi, det er noget, jeg sådan stræber efter, hunger efter, eller bare giv mig kameraet. Og det er jo første gang, I kommer på en rød løber, sådan rigtigt som kærester. Ja. Det er meget nyt. Men der er også noget andet, der er nyt her. Anne, dine bryster er jo nye. Ej, mand. Ej, nej, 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 nej. Ej. Ej, han er for meget. Alt for meget. Nå, lad os prøve at se et andet klip med samme interviewer. Det her, det er fra premieren af, hvad hedder det, det sidste afsnit af Paradise, altså finalen af Paradise, hvor alle de så det sammen, og så bliver de interviewet bagefter. Så prøv at se her, det er samme interviewer. Det her penge, men alligevel så er det også ret fedt, at det er en pige, der smider den. Altså, gid over mig. I kan jo godt kaldes Paradise Hotels taberpar nu. Ej, vi vandt først, og så tabte vi. Vinder taberpar. Ja, men er man ikke lidt en taber, når man kommer hjem med 0 kroner? Igen. Altså, det er så direkte grimt, det han siger. Kan man ikke godt kalde jer lidt taberparet? Altså, det er også bare det, at det kan forstås på to måder. At, sådan, at de er et taberpar, eller at de er taberne, fordi at de vandt Paradise Hotel begge to, men de fik ingen penge. Og på den måde er de taberne. Hvor det er sådan, det er så grimt at sige til dem, sådan, kan man ikke godt kalde jer taberparet? Altså, det er bare så typisk ham der. Og den her gang, så pakker han det ikke engang ind, som han plejer i et eller andet sådan lidt, prøver at være sådan lidt, haha, nu siger jeg noget sjovt, samtidig med, at jeg siger noget grimt. Men bare sådan direkte siger noget grimt til dem. Altså, det er bare for at få en eller anden reaktion fra dem, så de siger et eller andet grimt. Taberpar. Ej, vi vandt først, og så tabte vi. Vinder taberpar. Ja, men er man ikke ret fedt, at det er en pige, der smider den. Altså, gid over mig. I kan jo godt kaldes Paradise Hotels taberpar nu. Ej, vi vandt først, og så tabte vi. Vinder taberpar. Ja, men er man ikke lidt en taber, når man kommer hjem med 0 kroner? Ved du hvad, det er så i orden. Altså, vi ved godt, hvem der havde fortjent de penge begge to, så det er okay, at de tager den. Vi har titlen. Det er okay, og vi har hinanden. Nu har jeg fået sejren. Ja. Ej, han har sådan en rigtig grim måde at spørge ind til ting på. Og det er jo bare i håb om, at de skal sige noget grimt om nogle andre, måske sige noget grimt om dem, der har vundet, eller sige noget grimt til ham måske. Altså, få nogle reaktioner, så han får noget godt tv. Og det er bare sådan en mærkelig måde at gå til det, hvis du... Jeg ved ikke, om han er journalist, eller hvad han er, ham her intervieweren, men det er bare sådan en mærkelig... Sådan en mærkelig måde, hvor du...
ja, bare prøve at provokere folk til at få noget tv. Og så er der lige det sidste klip her, hvor de er til. Men det er så ikke noget med intervieweren her at gøre. Det er bare, at de er til Reality Awards. Hej igen, så er jeg tilbage. Der var lige nogle tekniske problemer. Jeg tror, internettet er lidt dårligt, så jeg blev lige nødt til at cut. Men nu får I klippet her, så håber jeg, det fungerer nu. Men ja, jeg skal lige være sikker på, at den optager. Yes, det gør den. Så lad os lige se det her klip. Hvad er det hele, skal jeg? Nej, blør nu. Og den klassiske andet, det er, lige snart hun bare har drukket lidt for meget, så flyver hun til højre og til venstre. Og jeg er sådan lidt en type, du ved, når der er lavet et show, så ser jeg selvfølgelig showet. Det der sker, der er, Anne har lige hældt om for os champagne, og så sprændte hun afsted, fordi åbenbart en af hendes venner er blevet hævet ud af vagten på grund af et eller andet. Ja, men det der sker, det er, at Nikolaj vil faktisk rigtig gerne se showet, og hun har bare tænkt sig at, ja, gøre hvad hun vil, og hun bliver skidefuld og bliver smidt ud. Og det... Ja, det er bare ikke så fint, fordi at det ender så med, at Nikolaj bliver nødt til at gå. Eller det vælger han jo så selv at gøre, men ja, jeg ved ikke helt, hvad det er, grunden er til, at han gør det, men det gør han i hvert fald. Og ja, lad os prøve at se, hvad der sker fortsat. Så du så er? Ja, en af går der. Jeg sidder nu og sjov. Der er ikke så meget at gøre, mand. Når hun bliver stiv, så fatter du ikke noget. Det lyder forkert at sige måske, men jeg er en god og opdraget fyr, så jeg vil gerne sidde stille og nyde det, folk de ligesom har lavet og forberedt. Hvad? Jeg kommer, hey. Jeg kommer. Jeg er spidt ud, fordi hun skaber sig, er det sådan noget? Jeg skal ud og finde min kæreste. Det er vigtigere end det her. Ha' en god aften. Anna! Ja, han har så fået, eller hun har fået klippet armbåndet og blevet smidt ud, og så har han så valgt at få sit armbånd også klippet og gå ud, fordi hun er blevet smidt ud, selvom han egentlig gerne vil se det. Og det er bare så typisk Anne P's opførsel, det der med, at hun gør nogle ting, og så må andre også lide på grund af konsekvenserne af hendes, ja, hendes opførsel. Der! Hvad sker der? Vi er løbet efter dig. Hvad skal Anne? Jeg har fundet dig. Det er godt, du har lidt moral. Ja, vi har ikke lidt moral. Ja, du har mig. Er du okay, skat? Okay, prøv lige 2 sekunder. Det der skal ske nu, det er, nu er vi blevet smidt ud. Anne fik klippet sit arm, og jeg har også fået klippet mit arm, og synes, skat. Se, han kalder det, vi er blevet smidt ud. Det er godt nok skørt. Fordi det er jo hende, der er blevet smidt ud. Og så har han valgt at få klippet sit armbånd og gå med ud. Man skulle næsten fristes til at tro, at han er lidt mere interesseret i, ja, i deres forhold, end hun er. I og med, at ja, han vælger at se det på den måde, som om, at de er blevet smidt ud, når det nu er hende. Tydeligvis, der er blevet smidt ud af hende, der siger, at vi skal videre, vi skal på videre til et andet sted og sådan noget. Kom nu ud og sådan noget. Det er, altså jeg ved ikke lige, om I så det i klippet, men det siger hun også på et tidspunkt i det. Altså, nej, vi skal videre og komme ud og sådan noget, og så han vil gerne se det, men så ender han så med at gå ud og gå med i byen der med dem, i stedet for at blive at se det show. Vi ser, om man kan gå tilbage og se det. Ja. Nikolaj. Selvfølgelig er det min kæreste. Og så er jeg bare sådan. Jeg kommer nu. Jeg elsker dig. Jeg kommer om 10 sekunder. Jeg kommer, baby. Det der sker lige nu, der er lige pludselig ringer min telefon, og så er sådan, hvad fuck, mand? Og så står der bare baby, og det er selvfølgelig er det min kæreste. Og så er jeg bare sådan, du siger, Nikolaj, mit arbejde er blevet klippet, jeg skal afsted, vi skal ud og bare. Og det er typisk Anne. Selvfølgelig er Anne blevet smidt ud, fordi hun skaber sig. Det er sådan, se, det er sådan, hun er blevet smidt ud. Kom nu, vi skal afsted. Kom nu. Det var ikke... Det er bare super egoistisk. Altså, det er faktisk ret synd for Nikolaj. Men ja, jeg synes lige, at jeg skulle have det klip med, for jeg synes bare, at det var sådan lidt spøjs, at han valgte at sige det sådan, som om, at
de begge var blevet smidt ud. Nu hvor hun ikke, eller nu hvor han ikke var blevet smidt ud, men faktisk havde valgt at gå ud. Så et eller andet sted, så er han jo en god kæreste, kan man sige. Men samtidig, så er det jo nok heller ikke godt at, hvad kan man sige, ja, vise, at man synes, den opførsel er okay, hvis eller gå ud, når hun bliver smidt ud. Ja, jeg synes, han skulle bare have blevet og set det show, og så måtte hun selv have taget i byen. Men ja, sådan er det. Jeg håber, I kunne lide videoen, og undskyld de tekniske vanskeligheder, der var undervejs. Ja, vi ses næste gang. Hej hej.